Hej skønne kvinde! Fra idé til færdig hjemmeside på 3 dage. Det er det, vi gør, når vi mødes på Hotel Soko, som har verdens fedeste tagterrasse og coworking space. Det er det sted, jeg selv kommer, når jeg skal skabe magi i min forretning. Og det er selvfølgelig der, vi skal mødes. Dig, 4 andre kvinder og mig, når vi giver den gas med at få din forretning ud over stepperne. Den skal være synlig på en topprofessionel hjemmeside, der kommer til at sælge dine ydelser til lige præcis din målgruppe. Jeg har åbnet ventelisten, så det er bare ind og skrive dig på inde på hjemmesiden, og så bliver datoen meldt ud inden længe. Så jeg glæder mig til at se jer. Ha' det godt! Soko, som er stedet, hvor jeg arbejder, og stedet, hvor vi skal have vores næste kursus fra idé til færdig hjemmeside på 3 dage. Kom ind og kig!